Det gør, at man er enormt stolt. Altså, der er noget økonomi i det, og der er jo, man gør jo ekstremt meget for miljøet. Hvad er det, direktøren for Brugsen Als Sundeved er så stolt af? Nej, de der balsbruser, vi har fået lavet ud af plastik, der. Nej. Det lille forretningsimperium er gået all in på Project Zero. Alle 15 butikker med over 400 ansatte møder hver dag mere end 14.000 borgere. Ja, har du din mobiltelefon med? Hvorfor gemmer vores fotograf sig i en skraldespand og får brød i hovedet? Hvad har det med CO2-udslip at gøre? Altså det er svært at vaske halv den her, og det betyder, det er, at vi bruger mindre vand, end vi gør i et traditionelt vaskeanlæg. I et traditionelt vaskeanlæg bruger man omkring 150 liter vand på en vask, hvor vi her bruger kun 30 liter. Hvor mange liter vand tror I, der bliver sparet om året i Brugsen Als Sundeveds vaskeanlæg? Er det 3 millioner liter vand? Er det 6 millioner liter? Eller er det hele 9 millioner liter vand? Uanset hvad, er det en besparelse, der giver stof til eftertanke. Få alle svarene og se, hvordan du er en del af Project Zero, uden at tænke over det, i næste afsnit af Den Store Omstilling. Skal jeg lige regne? Det bliver jeg sgu nødt til lige. Det er nødt til lige at regne på. Ja, det er jeg sgu. Det er jeg lige op med, Claus.